og velkommen til Åben Hus her på MSG på vores afdeling i Ringsted. Mit navn det er Maja, og jeg går i 2. uge her på MSG. Hej, mit navn er Anders, og jeg går i 1. W. Mig og Maja vil lige følge jer igennem vores store fællesområde, og så vil vi gå ned til studiecenteret, hvor vi møder vores skoleleder, der hedder Lene, og hun skal ligesom styre hele showet igennem. Så mig og Maja vil faktisk bare begynde at bevæge os ned mod studiecenteret. Ja. Og Anders, hvorfor valgte du egentlig at starte her på MSG? Altså, jeg var jo lige blevet færdig med efterskole, og så skulle jeg jo til at vælge noget. Og jeg har altid tænkt, at det her med faglighed var noget, jeg rigtig godt kunne lide. Så har jeg også hørt, at de har et dramahold, eller de har et dramahold, og det er jeg blevet rigtig, rigtig glad for. Så en god blanding mellem, at det er et lille lokalt med gymnasium, og at jeg godt kan lide skole. Og så er dramaholdet også der. Men hvad med dig, Maja? Det er faktisk nogenlunde det samme. Jeg var også rigtig bit af det her med de tilbud, som skolen har. Altså de her forskerspiger for eksempel, og alt det her, man kan lave ude på skolen, men stadig være en del af det her samfund, som vi har på skolen. Ja. Hvad laver du i din fritid? Sådan. Ja, som jeg jo nævnte lige før, så har vi i skolen de her tilbud, som de tilbyder. Og jeg er en del af ATU, som er Akademiet for Talentfulde Unge, så fornemt som den lyder. Ja. Og så har jeg gang i arbejde, og hvad hedder det, godt set boxing i min fritid. Ja, hvad med dig, Anders? Du har godt nok travlt, det må jeg sige. Ja. Altså, jeg går til håndbold op i den lokale håndboldklub til MS Ringsted. Og der bruger jeg rigtig meget af min fritid og min tid. Så når jeg er færdig med en rimelig lang skoledag, så tager jeg det op og bruger rigtig meget af min tid. Men Maja, jeg tænker nu, hvad synes du egentlig har været den største omvæltning fra at komme fra folkeskole og så komme herover på gymnasiet? Ja, altså man kan jo sige, helt klart så har det for mig været rigtig fedt at komme hen på et meget småt gymnasium. Det er meget mindre end den skole, jeg gik på før, så det har været rigtig fedt, og man kender folk for eksempel. Velkommen til Åbent Hus, og dejligt, at I lige kunne få lov til at kigge lidt ind i bygningen, og det var dejligt, at Maja og Anders lige ville tage imod jer ude ved indgangen. Velkommen til Åbent Hus på Midtjyllands Gymnasium. Jeg hedder Lene Ejlersen og er rektor, og jeg har fået lov til lige at sige lidt omkring vores skole, fordi det er også vigtigt at få en god fornemmelse af, hvad er det for en skole, man kan vælge, hvis man vælger MSG. Vi har Åbent Hus i dag, og det har vi glædet os rigtig meget til. Det gør vi hver evig eneste år, fordi vi vil smadre gerne fortælle om vores skole, om den uddannelse, vi har tilbydet her på MSG i Ringsted-afdelingen, og så vil vi også gerne have eleverne til at fortælle noget om faglighed sammen med deres lærere. Og derfor har vi valgt at sige, at i den her coronatid, så tror jeg, at vi alle sammen har siddet rigtig meget lidt alene. Og derfor har vi valgt, at vores åbent hus skal være live. Og det giver sikkert også en masse spændende oplevelser undervejs, så vi skal justere lidt på. Men det har vi valgt, for vi synes, det er vigtigt, at vi har et nærvær, og vi er sammen om den her times tid, som vi har planlagt til jer. Så det er årsagen til, at vi laver det live. Og den anden årsag til, at vi også glæder os til det her Åbent Hus Live, det er jo, at I skal prøve at finde ud af, hvilken ungdomsuddannelse skal jeg vælge. Skal jeg tage en almen studentereksamen STX, som vi hører om her i aften. Og så skal man også bruge det Åbent Hus til at få en god fornemmelse af, hvordan vil det være at være her på MSG. Nu har jeg jo allerede mødt mig og Anders, og I møder en masse andre elever og lærere, og jeg har masser af mulighed for også at stille nogle spørgsmål. Så hjertelig velkommen. Inden vi går lidt videre, så kigger vi lige ganske kort på programmet. Fordi vi har lavet sådan et program, hvor vi smadrer gerne vil have til at gå på opdagelse. Opdagelse i studieretninger og i fag, og på opdagelse med at lytte til, hvad det lærerne fortæller derude, hvad det eleverne fortæller. Så vi har delt det op i, at der er nogle rum, I skal besøge undervejs, og så er der også nogle andre typer rum, I skal komme ind og møde nogle elever, og så kan I stille nogle spørgsmål. Jeg siger lidt mere om programmet, når inden I bliver sluppet løs på opdagelsesrejsen. Så vi... Jeg tror, jeg vil starte med at sige lidt om tre pejlemærker, som betyder rigtig meget for os her på MSG. Og de står her på tavlen. Tryk, tæt på og stærk. Og hvorfor gør de nu det? Jamen tryk, det er rigtig vigtigt for os, at eleverne, når de står op om morgenen, tænker, yes, jeg vil gerne på gymnasiet i dag, for jeg føler simpelthen, at der er nogen, der lægger mærke til, om jeg er der. Der er nogle lærere, der er optaget af, at jeg bliver fagligt dygtig. Og der er en masse kammerater, der passer på mig, og vi har et fællesskab. Så man kan sige, at det vi gerne vil have, det er et forpligtende fællesskab, hvor man føler, at man er en del af noget. Man skal både give noget, man skal også være der, når det bliver svært.
men forpligtende fællesskab. Vi er 350 elever her på MSG Ringsted, og vi har også en afdeling i Haslev med 350 elever. Så på en måde så er MSG jo sådan et mellemstort gymnasium med 700 elever, men i jeres hverdag, så vil I gå på en af afdelingerne, eksempelvis her i Ringsted, og så vil vi være 350 elever. Det betyder også, når I kommer til os i august, så er I ikke bare en blandt mange, I er lige præcis jer. Og det betyder også, at Burak i første U ved, at han hører til her, at Anders, som I lidt mødt, går i første W, at Isabella går i første X, og Line går i første Y. Så det betyder, at I bliver værdsat, og I bliver set som den enkelt person, I er, når I starter her hos os på MSG. Det vi også forsøger at gøre det trygge miljø ud fra, det er, at der er en lang række støttepersoner og personer i jeres dagligdag, som I kan tale med, både når det går super godt, og når det går mindre godt, måske der sker noget i ens liv. Man vil altid være en klasse, hvor der er en klasselærer og en studievejleder. De vil tage hånd om jer alle tre år i går hos os, både fagligt og socialt. Så vil der også være, læse- og skrivevejleder, der er matematikvejleder, der er psykolog tilknyttet. Der er altså en lang række personer, som vil gøre rigtig meget for, at I oplever, at det bliver en god studietid at gå hos os. Det andet, tæt på. Ja, hvad er det nu for noget? Ja, tæt på, det er for os jo en tal at ture være tæt på, og ture være nysgerrig på dem, man er sammen med tæt på. Vi er jo et lokalt gymnasium. Vi er tæt på lokalsamfundet. Men vi er også det globale gymnasium, der drager ud i verden og kommer tæt på. Så fællesnævneren er det her med at ture være tæt på dem, man er sammen med i sit miljø, sin skole og ude at rejse. Når man er tæt på, så skal man være nysgerrig. Man skal ture spørge og få viden om de andre mennesker. Vi tror på, at hvis man ved noget om hinanden, man vil lytte til hinanden, man vil fortælle om sig selv, så bliver man også mere tolerant og forstående. Og det er en central ting at kunne, både som ung, men også som voksen i sit videre liv. Det sidste stærk. Jamen, det refererer til jo, at det er en boglig ungdomsuddannelse at tage en STX. Der er ingen tvivl om det. Og det, der er vigtigt for os, det er, at den enkelte elev hos os bliver så dygtig som overhovedet muligt. Så når du starter på MSG, jamen, så gælder det om, at du kan flytte dig både fagligt og socialt allermest. Du vil i dagligdagen opleve meget stærke lærere, som vil lave noget spændende undervisning, som vil stille nogle krav til dig. Og den her dagligdag, jamen, den vil fylde rigtig meget for dig at gå på MSG. Men samtidig så har vi også tænkt, at faglighed er rigtig vigtigt, og faglighed kan pakkes ind på mange forskellige måder. Så derfor vil der også være en lang række projekter, du kan tilmelde dig, og muligheder. Og jeg kunne høre, at Anders han fortalte lidt undervejs, og Maja har sikkert også fortalt noget om Akademiet for Talentfulde Unge, forskerspiger. Der er en lang række ting. Vi har vores eget talentprogram. Det er faktisk vigtigt for os at signalere til eleverne, at talent det drejer sig om at udnytte det potentiale, man har. Så måske er du rigtig god til drama, så er der en masterclass i drama. Måske er du super god til matematik, jamen så kan du være med i GeoMor. Og måske så er du bare smadret god til at spille håndbold, så skal du selvfølgelig være med på skolens håndboldhold. Så på den her måde, faglighed og personlig udvikling, det går hånd i hånd hos os. Så er du nysgerrig efter noget mere, så læs i pjæsen, men du kan også spørge nogle af eleverne i løbet af aftenen. Så tryk, tæt på og stærk. Det er vores pejlemærker for at lave en god skole, som du kan være en del af. Så vil jeg sige lidt om den uddannelse, som vi har her på MSG Ringsted, men allerførst så tror jeg, at jeg vil starte med overskriften. Der står nemlig, en gymnasial uddannelse, den bedste investering i din fremtid. Og det er selvfølgelig, fordi uddannelse er vigtig på mange måder. Det er vigtigt, fordi man bliver dygtig til at navigere i det samfund, der er omkring en, og til at forstå en masse ting, der sker i en foranderlig verden. Så uddannelse gør det godt. Det jobmarked, vi har lige nu, jamen det ser sikkert helt anderledes ud om 5, 10, 15 år. Så uddannelse gør, at man bliver god til at ture og kunne holde ud og vide, at det forandrer sig. Den uddannelse, vi har her i Ringsted, det er STX-uddannelsen. Den hedder den almene studentereksamen. Den er 3-årig, og den består af nogle forskellige dele. For det første, så er der et grundforløb, som er, når du starter til august. Det grundforløb, det skal du bruge til at finde ud af, er STX, er MSG det rigtige, er det den der måde, de arbejder med fag på, og så skal du prøve at finde ud af, hvilken studieretning du skal vælge. Når grundforløbet er færdigt, så har du valgt studieretning, og så kommer du ind i din studieretningsklasse, og den er du i resten af tiden, du går her. På studieretningsforløbet, jamen, der har du den her studieretning, som toner den, og så har du også nogle valgfag. Men det, der måske er allervigtigst lige at mærke efter, er det nu noget for mig, det er, at der er en almen fagrække.
Den udgør 80% af tiden, vi er hos os, og det er uanset, hvilken studieretning du vælger. Så vi skal have en lang række almene fag, dansk, historie osv. De her almene fag, de gør, at alle får noget og viden omkring natur, kultur og den historie, vi lever i. Og det gør netop, at vi kan forstå, og vi kan diskutere, og vi kan forholde os kritisk til en lang række ting, der sker omkring os i hverdagen, tæt på os, men også langt væk, globalt. Så derfor er den her almene studentereksamen et rigtig fint sted at starte, når man skal begynde sin uddannelsesrække. Når man har taget sin studentereksamen, så er man faktisk også godt rustet til at læse videre. Den er tænkt som en studieforberedende ungdomsuddannelse, så man skal læse videre, det er det, der er tænkt med den. Den åbner for en meget, meget stor vifte af forskellige typer af uddannelse. Og det gør den også rigtig interessant, fordi man er jo ikke måske helt 100% sikker, når man slutter i 3.G, om hvad man godt kunne tænke sig at uddanne sig til. Men det er der faktisk rigtig fin mulighed for at tage højde for, når man tager en STX, fordi man har mange muligheder bagefter. Man skal vælge en STX, hvis man er nysgerrig, hvis man er fagligt optaget af at finde ud af, hvordan ting hænger sammen, og så hvis man vil lave noget, det vil sige lave lektier og skriftlige opgaver. STX her, og i Haslev har vi også HF. Det har vi ikke her i Ringsted, men der kan være nogle af jer, der sidder og siger, MSG, det vil jeg gå på. Men hvordan kommer jeg til det? Der kunne man vælge, hvis man gerne vil tage en 2 i HF, så skal man søge vores afdeling i Haslev. Nu skal I ud og gå på opdagelse. Og som I kan se i programmet her, som I også kan se inde på nettet nu, det er jo, at der er de her rum, og dem skal I simpelthen prøve at være modige og prøve nogle forskellige rum. Ude i rummene, der står elever, og elever venter på jer. De fortæller om faglighed og mulighed for at stille spørgsmål i chatten hele tiden. Der er rum 5. Det er ikke aktivt, står der, men hvis man er interesseret i HF, der kan man klikke på det derinde, så kan man faktisk se, hvad vi fortalte om HF i sidste uge i Haslev. I rum 6 og 7, jamen, der er nogle rum, som I skal glæde jer til også, fordi rum 6, der sidder eleverne og venter. Det rum, det åbner kl. 19.50, fordi eleverne har jo super travlt nu med at være ude i studieretningerne og fortælle jer en hel masse om det. Så de skynder sig ned i rum 6, og der kan I stille en masse spørgsmål til eleverne om, hvordan er det egentlig at gå her på MSG. Det sidste rum er rum 7. Og der kan man for lige om 5 minutter faktisk stille spørgsmål til en studievejleder eller til mig om en lang række praktiske og tekniske ting. Hvis man gerne vil have en personlig samtale, så står der også nogle telefonnumre inde i rum 7, så kan man ringe og tale med os. Så nu skal I op af sofaen, om jeg så må sige, og ud og gå på opdagelse. Ud og finde nogle rum, I gerne vil opleve noget i. God fornøjelse.